Men hvad vil du sige er de største truslene mod velfærdsstaten i, i dag? Jeg tror ikke, der er nogen kæmpe trussel. Øh, folk snakker, og politikere snakker meget om den her igen polarisering, og der er større ulighed. Der er ikke meget større ulighed økonomisk set, og, og der er ikke, heller ikke nødvendigvis udsigter til, at... Der bliver mere ulighed i fremtiden. Det kan, vi, det kan vi selvfølgelig ikke spå. Det ved vi ikke. Altså, jeg er ikke spåkone eller spåmand. Øh, så jeg, jeg ved ikke, hvordan, men, men uligheden, jeg tror ikke, bliver den, det store tema øh, i, i hvert fald nærmeste fremtid. Øh, immigrationen er det allerede, og det er jo helt klart. Ikke? Og der er... Det, endeløse debat om hvordan man integrerer øh, immigrationsbefolkningerne, og jeg tror øh, at nogle af de næste talere, jeg tror, at de tager det tema op, øh, så vidt jeg har forstået det. Jo, men, men øh, den, en, en fremvækst af fremmedhat og højrepopulisme, ser du vel som en en trussel? Jo, absolut, helt, helt absolut. Men det er ikke en trussel mod velfærdsstaten. Øh, hvis vi ser på det danske fremskridtsparti øh, og protestpartiet også her i Norge, deres socialpolitiske og velfærdsstatstænkning er så socialdemokratisk, som den kan være, faktisk. Det er, det er ikke en trussel mod velfærdsstaten. Det, der er en mulig trussel, det er, at der bliver en velfærdsstat for de danske, norske eller svenske borgere, og så bliver immigrantbefolkningen skubbet ud i sådan marginale programmer. Og der er tendenser i den retning der, og det er noget, man virkelig må passe på med, fordi så kan det begynde at blive et to samfundssystem, hvor der er et samfund for dem, og et samfund for os. Og så er det virkelig problematisk, og det må, det, det, det må virkelig øh, kæmpes imod. Fordi øh, velfærdsstaten er også en, en forudsætning for demokratie, ikke sandt? Absolut. Ja. ja, Og omvendt. Oh, altså den ene afhænger af den anden, af de er sammenbygget og sådan set udvikler sig selv, udvikler sig øh, sammen, ikke? Altså en konsolidering af den moderne demokrati i Skandinavien er jo gået sammen med udviklingen af den skandinaviske model af en velfærdsstat. Og de to er, de er to sider af den samme mønt i virkeligheden.